velkommen til den her video. I dag er vi så mega heldige, at vi har fået besøg af selveste Flying Superkids. Men det er jo ikke en helt normal dag, vi har herude. Nej, for det er nemlig vores følgere på Instagram, som skal bestemme hele vores dag. Og det gør vi ved, at vi lægger en masse stories op på vores Instagram, hvor at det er jer, der bestemmer, hvad det er, vi skal lave af udfordringer. Ja, så husk endelig at subscribe til vores YouTube-kanal, og så endelig også gå ind på Flying Superkids YouTube-kanal og se den vlog, de ligger ud senere, som vi linker til nede i beskrivelsen. Så efter Djurs Sommerland og Flying Superkids havde varmet godt op ved at gå på hænder foran Piraten, skulle de finde ud af, hvilket trick de skulle lave som det første, og hvor de skulle lave tricket. Her spurgte de selvfølgelig Djurs Sommerlands følgere på Instagram, hvor de kunne stemme via nogle stories, som de lagde op. Det ser ud til, at vi skal gå i spagat. Ja, det bliver foran Piraten. Sådan. Så man ned sådan her. Man kan starte her. Så strækker man. Vi har lige fået drengene fra Flying Superkids. Hey! Vi skal til at finde ud af, om vi skal prøve Juvelen eller Thor sammen med drengene. Ja, så skal vi ikke lige lægge en story ud? Jo! Vi skal til at finde ud af, om vi skal prøve Thor sammen eller Juvelen. Så stem lige, så finder vi ud af, hvad vi skal. Okay, så mens vi venter på svaret på, hvilken forlystelse vi skal prøve, så tænker vi, at vi lige laver en lille udfordring, hvor vi tager nogle snacks med op i forlystelsen. Så skal det være bacon snacks, eller skal det være popcorn? Ja, det ser ud til, at vi skal prøve Juvelen, og det er med bacon snacks her. Ja, det er så. Er vi klar, drenge? Det er vi. Ja. Og så er ikke noget med at spise dem alle sammen. Ej, men smage, nu skal vi bare finde ud af, hvem der har flest bacon snacks tilbage efter turen om i Juvelen. Er det Djurs Sommerland eller Flying Superkids? Jeg har tabt min! Ja, jeg vandt så meget! Jeg har tabt min! Jeg har med, jeg har også halvdelen tilbage! Vi kan konkludere, at drengene vandt! Ja, jeg tabte desværre min på turen, men drenge, hvis vi kan lave en baglænder, skal vi se, om vi kan finde en præmie til os. Det kan vi jo! Vi skal lige finde ud af, hvad præmien bliver, så vi laver lige en story til. Ja, vi tabte meget stort. Så drengene her med, vi skal selvfølgelig have en præmie. Skal det være en copperhead, eller skal det være en dinosaur? Det ser ud til, at det blev dinosaur, så vi er kommet ned i dinosaurland her. For Team 4, som er Danmarks største dinosaurbutik. Vi har lige mødt de her mega seje piger på Flying Superkids. Skal vi ikke lige se, hvad det kan? Det synes jeg. Okay. Det er meget sejt, men skal vi ikke lige udfordre dem, tænker du? Det synes jeg da. Ja. Jeg tænker måske, vi laver håndstandskonkurrence eller armbøjninger. Hvis I kan enten svare på, om vi skal lave armbøjninger, eller om vi skal lave håndstand. Det får I lov til at bestemme. Mens vi venter på svar på, hvad vi skal dyste om, så er pigerne lige taget en tur op i drageskibet. Men skal vi ikke lige finde en præmie til vinderen? Jo, og det gør vi simpelthen ved Instagram. Ja, det bliver selvfølgelig også der vinder. Ja, hvem ellers? Hvad har vi så at sige den her gang? Vi skal lige finde en præmie til vinderen. Så enten så skal det være en slåsejs eller en surprise. Så I stemmer bare. Det blev håndstand og reglerne er simpelthen bare at se, hvem der kan stå længst. Så er I klar? Ja! 3, 2, 1 nu! Ja! I var oppe og prøve dragskibet, så er vi simpelthen fundet ud af, hvilken præmie man kunne vinde her. Ja, og jeg skal bare lige høre, kan I godt lide slås, Ejs? Ja! Tusind tak, fordi I gad med til at se den her video, og tak til Flying Superkids for at være med i dag. Ja, husk lige at gå ind på deres kanal og se deres vlog, og så husk lige at like og subscribe, og så ses vi! Hej!